Hej, jeg hedder Sandra, og jeg er sommelier for i aften. Casa Castipiano er den første vin, vi skal drikke. Det er en Prosecco fra Valpolicella i Italien, det klassiske Prosecco-område. Den her den er andengadet i flasken, det vil sige, at der stadig kan være nogle lidt gærrester, lidt rester tilbage, som giver den meget mere struktur. Men det kan også give den en lidt tåget udseende i glasset, som kun er et godt tegn. Og så skal I passe på, når I lige hælder den sidste chat op i glasset, for der kan godt være lidt gærrester med, som er ikke farligt at drikke overhovedet, men som godt kan være lidt ubehagelige at tygge på. Det er en rigtig god vin med struktur og ryggrad, og lidt mere alvorlig, end de normale Prosecco er. Det er en biovin, der ikke er tilsat noget svovl, som gerne skulle lide lidt hovedpine, når I er færdige. Skål! Hej igen. Jeg håber, I nød jeres starter. Nu skal vi til første ret, og i glasset har vi en vin på 100% Chardonnay-druer fra Maison-Village, Domaine de la Baluse. Den er lavet på 25 år gamle vinstokke, og den har sådan en duft af lidt honning, lidt smørret, lidt karamel, sådan sydligt og en hel del frugter parfumeret i næsen. Og den synes jeg passer rigtig godt til første ret. Så velkommen og skål! Vi er nået til anden ret, som er en kødret, og derfor har jeg fået rødvin i glasset. Sessia-floden løber i det nordøstlige Piemonte og bliver til Colle della Sessia, og der laver Antivino en vin på 100% Nebbiolo, som er en drue, der også bruges i Barolo og Barbaresco, en af de rigtig store vine, der kommer fra Italien. Den her vin den har ikke fået noget svovl eller nogen form for proces i vinmarken. Man har tilføjet lidt svovl i slutningen af processen i flasken, når den flaskes vinen, for at forlænge holdbarheden lidt, men stadig lavere i forhold til andre konventionelle vine. Den er rigtig fyldig og smule suppe, for man er stadig rigtig tør og med god struktur, og den synes jeg passer rigtig godt til jeres brisler. Så velkommen og skål! Vi er nået til desserten, som jo er sidste ret for i dag. Vi har valgt en lidt lettere hvidvin på 11%, som ikke er så tung, som andre dessertvin kan være. Den er lavet på hovedsageligt Petit Mansart, med en blanding af mange forskellige druer fra området. I smagen kan man finde fersken og lidt vindrue og lidt ymer faktisk, som jeg mener passer godt til faktisk særligt med ymer og ærteskud og grønne jordbær blandt andet. Den er let og egentlig også drikbar i andre situationer, hvis man sidder i solen og bare skal have et enkelt glas for sig selv, en såkaldt meditationsvin måske. Jeg håber, vi nyder sidste glas og sidste dessert, og håber, I kommer godt videre med det.